Hej og velkommen til. I dag der skal vi snakke om vores Jeep. Det er den, du stiller op af en husmur, hvis du skal montere et enkelt vindue eller flere vinduer. Den kan både bruges på stillads, men også til etplanshus, villager, hvor det kan være svært at komme til med andre ting. Du kan tage den med under armen, stiller du den i foden, så slår du den op, og når den så er op, og du har skiftet vindue, så er den nem at rykke med til næste vindue, uden du skal slå den ned igen. Den vejer 15-16 kilo, og den er lavet ren alu, så den er ikke så tung, som den ser ud til. Så du rykker den bare med videre rundt. Står den på alu, som den gør i dag på sådan en alu facadestillads, så det er altså smart at stille den på en krydsfinersplade eller noget andet skridsikkert. Der er huller i foden, så hvis man har den på en krydsfinersplade, så kan man lige give den et par skruer. Den skal ikke gøres fast i væggen, når den står op ad væggen. Der læner den bare, og så kan den tage 130 kilo helt ude i spidsen. Det skåner ryggen og benene, og det er hurtigt og nemt.